Fordi normalt, der har I set dem her på JK FIFA. Det er det mere JK. Så der tæller vi åbenbart. Så jeg tænker, hvis vi kan, så flækker vi 50 Hero Packs afsted. Og det er billigere end sidst. Jeg håber ikke, det betyder, at Packlog er dårligere end sidst, fordi det var fuldstændig vanvittigt. Lad os se, om vi hiver Yaya Ramirez. Var der nogen, vi manglede sidst? Overrun, tak. Det havde ellers været sjovt. Vi starter på Al Jabbar. Der gik faktisk lang tid, før vi fik en dårlig en. Og allerede nu, så får vi en i første. Overrun havde været så gave. Jeg har faktisk ikke noget overblik sådan normalt, når vi åbner. Smålerik? Han er fra Polen, ikke? Jo, det er han. Du det ikke. Han er en af dem, der er brugbare, men han er også en af dem, hvor du vil gerne have en anden. Fordi er det fedt at få en målmand? Nej, det er det faktisk ikke. Men, og prismæssigt er han selvfølgelig også dårligere end Smålerik. Hold op. Jo. Men sådan normalt, når vi åbner dem her. Okay, så dårlig han heller ikke. Rolig, marker. Han skal ikke kviksælges. Det skulle han så. Okay, nu skal vi have en banger. Ole? Nej, John Arne Riise. Bro, jeg er nødt til Holland. Jeg er slet ikke i hero mindsetet. Så tredje gang var ikke lykkens gang. John Arne Riise. Trods alt i en Liverpool-trøje. Ja. Du har 2 af dem. Vent, så det er 4 og 5. Ja, okay. Ja, det er 4-5. Det er 4-5. Respekt. England. Alex Scott. Ledley King har jeg lige mødt i VL. Han var så nederen. Hende har jeg aldrig mødt, og det er der nok en grund til. Det kan man ligesom sige. Men så fint. Godt, du har 2. Og hvis jeg sværger, så kommer England nu, og det er Peter Crouch. Så er det bare ikke din dag. Okay, fint nok. Når man snakker om solen. Ledley King. Right? Og så får vi også et ordentligt godt packpull. Kom nu. Det havde legit været totalt kritisk, hvis jeg havde ramt Peter Crouch. Men vi rammer Ledley King, og vi snakker trods alt om ham. Og bedste pull i dag, 5 packs inden, før vi fik sådan en god. Altså hvad? 200k plus? Ja. Og du har også 20, så nummer 6. Hvis jeg er 20. 2. Dansk, det er svært. Du har 2, som bringer os op på Frankrig. Venstre bak. Det er Bompaster. Hun har et af de klart fedeste navn. Hun har samtidig et godt kort. Nu ser jeg hun. Jeg er stadig ikke... jeg er sikker. Hun kom lige frem og... Altså hun troede lige, hun var shoot. Det er hun ikke. Men bro, jeg kiggede. Not gonna lie, jeg kiggede. Yes. Jeg kiggede. Jeg kiggede. Altså, listen. Nej, vi kører videre. Godt kort. Nummer 8. Det er meget sjovere til. Ej, det er ikke sjovere. Tysk. Nej. Der er ikke andre vel. Nej, der er Riggen. Standarden var bedre sidst. Riggen. Det er 2 kviksel. Det siger alt. Og vi runder 9 og 10 her. Det er faktisk fint nok, du har 2. Så kan vi se, hvor vi står efter 10. USA. Landon. Vent, hvad? Jeg har ingen anelse. Men vi sad her i 2 timer sidst. Og der fik vi Donovan og Dempsey. Hele tiden. Beasley. Det er nummer 10. Jeg kommer til at forlade accounten før. Nummer 10. England. Centerback. Vi har ikke fået den samme 2 gange. Det er også det eneste. Vi får Peter Crouch. Nummer 11. Du har alligevel 1-4 liggende, så... jeg skulle sige, Cule havde også været banger. Hvem er det nu, det der? Jeg ved det ikke er godt. Ja, Tim Cahill. Cule havde været god. Nej, jeg kan ikke se forskel på landene. Eller planer, det kan jeg jo ikke. Nummer 12. Jeg har ikke engang glemt at tælle nu. Det synes jeg faktisk er imponerende. Okay. Berbatov. Come on. Det er ikke godt. Jeg kan godt lide ham. Det var også det, jeg sagde sidste gang, vi åbnede dem her. Jeg kan godt lide Berbatov, men kortet er jo været 40k eller sådan noget. Du er så en United-fan. Så det kan være, at du har en lille subspot også for ham. Nummer 14. Det er jo mit tal. Er det en Ketchas tal? Krum nu. Det er Park. Jeg er sådan jeg er i VL mindsetet, så jeg er sådan helt sikkert. Det er ikke sådan. Igen. Decent midtbane. Det er jo genskudmærket. 15. Jeg var lige ved at glemme det. Jeg skal huske at sige det højt hver gang. Holland game. Det er ikke Seedorf. Det er Køjt. Det er ikke så godt. Er det? Jeg kan ikke huske hans stats. Nej. Det er ikke så godt. Nu var det første jeg tænkte på ved nummer 16, det var Rob Holding. Det er lidt trist. Det er også trist at få... okay. Det er ikke trist at få John Arne Riise. Jeg tænkte, at Ole havde ikke været så godt, men... ja, John Arne Riise. Det tager vi. Mit lykketal. Ikke yndlings lykketal er 17. Se det bare. Altså, og... Han er jo Arsenal, men... Jeg tænker ikke, du er ret glad for Freddy. Lad os bare sige selv, hvis jeg fik Freddy på min account, vil jeg stadig være sådan lidt...
Nej, jeg var heller ikke glad, da jeg fik Ian Wright i min Icon Pack. Jeg kommer ikke til at være glad, hvis jeg får Freddy Ljungberg. Men flere dubs, det må vi gerne. Say back to... Brolin! Hey, han er faktisk god. Så det var faktisk en dårlig troll på Freddy før. Ja, okay, fint nok. Han giver sådan lidt en dårlig udgave af dine Natale-vibes. Nummer 19. Frankrig. Højre midt. Så er det Saxe. Julie. Jeg var så tæt på at få en fiber der. Okay. Det skal jeg ikke gøre igen. Det kan jeg godt mærke, at jeg spillede kamp i går. Okay, og Orm, den laver jeg slet ikke. Men ja. Bro tror han er Musiala i nummer 42. Not that guy. Hvis jeg så Musiala lave Saxe, det vil ikke fungere lige så godt som da han gjorde det. 100k plus. Ja. 21. Can you do something for me? Venstre. Igen, brugbart. Der er helt sikkert også dårlige franskmænd. Jeg kan bare ikke nævne dem, men jeg føler også, der er nogle gode nogle derude. Sidste gang, der var jeg også genial at lige nævne top 5 inden. Det har jeg ikke lige gjort den her gang. Det er også my bad. We move 22-23. Hvis jeg lige husker ikke at gå ud af accounten efter første. Angriber! Kom med den! Der var han. Så nu har vi den confirm på VAR. Han er rent faktisk kun 86 rated. Smålerik. Det må være... Ej, hvor er han fræk egentlig. Han er hurtig, kan drible med et godt skud og en god dans. Hvad siger vi? Jeg var faktisk sikker på, at han var sådan 400.000 eller sådan noget. 350 som minimum. Han er kun lige 300 plus. Det er han ikke engang. Stadig bedste pull, dog. Stadig bedste pull, er jeg ret sikker på. Jeg har glemt det. Var det 23? Det er 23. Jeg ved det. Rosiski. Thomas Rosiski. Det skal jeg skal nok stoppe med at prøve at være begejstret. Men det er bare, når det er første gang, jeg ser ham, så må jeg godt være lidt begejstret. Udover ser jeg min United-trøje. De moves, de kan også. Orange støvler. Jeg tror aldrig, jeg har set ham spille i orange støvler. Men det er så i orden. Nummer 25. Vi er halvvejs. Og vi får angriber. Og vi får Robbie Keane. Det var faktisk det, vi... jeg mener, det var det, vi startede på sidst. Så... Ikke troll. Nej, jeg skulle sige, der kan ikke være andre end Robbie Keane. Okay. Er han så dyr? Det er han vel. Nu, fordi jeg så en bydetrave, jeg så ikke blive budt før. Så det er faktisk godt være, at han er bedste pull. Så på sådan en jubilæumspakke. Det kan også et eller andet. 28, det blev en, vi ikke har fået før. Ja, det gør det. Musterboy. Ja, igen. Men jeg tænkte, Yasin. Ikke løb, jeg gjorde det samme. No chance, jeg bare kiggede. Rusland, det er Musterboy. Nej, det vidste jeg ikke. Det vidste jeg ikke. 29, snart 30. Og så er vi tilbage til det normale amerikaner, man kender. Dempsey. Fordi Donovan er sådan der forward, right? Ja. Clint Dempsey, desværre. Altså noget af det ringeste sammen med Rigen, 32. Nu skal vi have et big dub, en 500k plus. JJ? Nej, er der noget mist? Det er Kanu. Oh my god. Ja, det gik lige op for mig. JJ og Kocha havde været så godt, men han har vel været 88 rated eller sådan noget. Det er den tredje kviksøl. Det gad han ikke. Man ved, det er slemt, når der er 3 der er personer, der har kviksolgt deres spillere. 41, det er Declan Rice. Kom nu. Nu skal den sådan en banger CDM. Lige for at fejre, du ved, Declan Rice. Venstre ving, Kjul, det er okay. Det er ikke en banger CDM, men det er et godt pull for første gang i 1 milliard år. Altså, jeg føler, det er 4 år siden. 42-43, vi er snart i hus. Come on. Ej, jeg hader bare USA. Det er sådan, jeg vil gerne derover til basket. Beasley igen. Hvor har jeg ikke noget behov for at pakke dem i FIFA. Der har jeg virkelig ikke. Det skal blive bedre. Umuligt. Det var den dårligste. Venstre ving. 2,85. 2,85 rated. Det er faktisk imponerende. Jeg er ret sikker på, at jeg kan få givet op. Cordova! Bang! Så rammer vi endelig toppen. Eller ikke toppen, fordi det er selvfølgelig jeg. Men sådan et pull, hvor man bare tænker, ja tak. Jeg kan bruge dig. Alle kan bruge dig. Det er det bedste centerback-kort i spillet. Hvorfor har han nummer 1? Det er lidt mærkeligt. Men okay. Cordoba. Ej, du havde 2. Imagine, det er den anden. Det bliver sådan en jager. Der pakkede vi overhovedet ham sidst. Det ved jeg ikke, om vi gjorde. Men der er vi oppe i 400k. Back to back. Kom med den. Du har kun 7.500 coins tilbage. Nå. Du er nok fint nok tilfreds, tænker jeg. Polen angriber. Og vi får ham igen. Okay. Fint. Smålerik. Nummer 46. Der er heller ikke vildt meget plads til flere dubs. Aller sidste. Jeg ved ikke, om vi kører 50 i fremtiden. Eller om vi tæller på dem alle. Eller hvad vi gør. Men nu har vi åbnet 49. Lad os få åbnet 50. Hero pack. Og se om vi kan slutte på noget godt. Det opsummerer det faktisk meget godt. Det opsummerer det faktisk meget godt, det der. Man tror på noget godt, bliver trollet og ser Dudek. Mest fordi vi har set Dudek så mange gange nu. Så ja, det var bedre sidst. Det var meget bedre sidst. Jeg ved ikke, pack weighten i dag meget dårligere, og specielt også en lille smule billigere.
Så jeg synes jeg ikke burde hænge sammen, fordi det er den samme pakke. Men som EA nok bare tænker lige nu, the game's the game.